overhovedet ikke. Det er bare så træls at klikke i det her lort. Jeg kommer heller ikke i hver gang, så har jeg bare ud at klikke i. Men det er lidt svært på den her, for det er Man skal lige tænke sig lidt om dernede af. skal man fandme. Jeg er lidt overrasket over, at vi ikke kommer med i kampolagen med de her mellemstore sten, vi gør. Den ruller fint nok henover dem. Ja. Vil du prøve den her? Det kan jeg godt. Altså hvis du vil, det skal der være. Ja, men jeg kan lige prøve. Den der, den bremser ikke så godt. Ja, ja. Jamen jeg tager bare stille og roligt, Patricia, lige bagefter her. Ja, følg, du kan se ind mellem træerne.